Hej. Vi skal lære at spille price tag på klaver. Vi skal bruge 4 forskellige akkorder. Vi skal bruge et F, en A-mol, en D-mol og en BB. Vi starter med F'et. Her placerer vi vores tommelfinger på den hvide tangent til venstre for de 2 sorte tangenter her. Så placerer vi vores pegefinger på den hvide tangent til venstre for de 3 sorte tangenter her. Og endelig placerer vi vores ringfinger på den her hvide tangent her. Sådan her. Når vi så skal videre til en A-mol, så lader vi tommelfingeren og ringfingeren blive liggende og rykker pegefingeren en gang til venstre her. En D-mol, der lader vi stadigvæk vores ringfinger blive liggende, og så rykker vi tommelfinger og pegefinger en gang til højre herop på disse 2. Og endelig, når vi skal bruge et BB, så lader vi tommelfinger og pegefinger blive liggende, og så rykker vi vores ringfinger op på den sorte tangent til højre. Så altså en F, en A-mol, en D-mol og et BB. Alt i alt vil det komme til at lyde som følger. 4 gange på hver. Og skift. Og skift. Nu har du lært at spille price tag på klaver.